Så er det bare... Jamen, du må gerne være filmen. Okay, så det er fighter number 1. Hvad er dit navn? Skal vi sige, hvad du hedder? Monfris. Ja, det er coach. Når I går i gang Coach. med en kæmpe pris, så sparer her. Så sparer her. Herinde på det her. Bliv væk hele tiden derinde, indtil lige snart han så begynder. Lige snart er han fundet ud af det bund, så vi se, om du skal gøre sådan her. Så tager du bare den næste. Det er coach. Først han taler om. Tak, dreng. Og kameramand, Theman Lukas. Tyk dreng. Skal vi lige se der, eller? Ja, så kom. Det kan jeg ikke. Og det eneste vi venter på, det er sådan set Anders Lassen. Han kommer ind der lige om lidt. Så skal der fightes. Og her har vi Anders Lassen, udfordreren fra Amerika. Husk at dit skærmindstykke på den rigtige. Du skal gøre det her på eget ansvar. Bliver det for voldeligt, så stopper jeg jer. Så hopper jeg på jer. Okay, lad være med at hoppe på mig siden. Nej, men altså, så hopper jeg ind i jer. Jeg er da ikke stramt med. Stramt? Jeg ved ikke, om det skal være stramt. Men det var da fint. Ja, så brækker de håndled. Så må du godt stramme mine bag. Har I varmet op?